Hej, Emil her, og velkommen til The Masters of Tricks. I dag, der vil jeg lave et lille korttrik for jer. Det ser sådan her ud. Jeg starter lige med at blande kortene, for at I kan være sikker på, at de ikke er en eller anden mærkelig rækkefølge. Ja, det er kedeligt at blande. Godt. Så tager jeg og vender nogle kort om på den her måde. Så vil jeg så have dig til at vende flere kort om, end jeg gjorde på samme måde. Okay. Yes, super. Nu er det første kort, som der vender med bagsiden opad. Det bliver dit kort. Så nu går jeg lige stille igennem kortene, og når det kommer, så får du kortet. Der har vi det. Værsgo, det er dit kort. Tag det, se det, okay. Vis det. Vis det til kameraet, ikke vis det til mig. Se kamera. Fedt kort. Yes. Så har jeg et fint kort. Så putter du det bare ind i bunken. Du bestemmer helt selv hvor. Okay. Der. Super. Nu vil jeg ved hjælp af mine detektiver finde kortet. Og mine detektiver, det er Sparknægt og Klørknægt. Fedt. Så nu vender jeg dem om. Se om jeg kan finde Sparknægt og Klørknægt. Der var Klørknægt. Det var ikke. Der. Sparknægt. Super. Og de kort, det er faktisk detektiver. Det er faktisk sådan, at det kort, du har set, du er faktisk vidne til et isrøveri. Et hvad? Et isrøveri, der bliver stjålet en masse is i Brugsen. Fedt. Så de to detektiver, de går nu over på hver side af byen. Her, kortpunkten, det er faktisk byen. Okay. Og det de så vil gøre nu, det er, at de vil finde dit kort. Det lyder spændende. Og det de gør, det er, at de råber, at der er gratis is over i Alma. Så derfor, så løber de alle sammen derover. Det var fandme noget lort. Nå, men princippet var, at de alle sammen løb over i Irma, eller hvad det var, og for at få gratis is, undtaget dit kort, som i hvert fald har fået for meget is. Det var simpelthen det her trick. Jeg vil faktisk gerne lære jer det trick nu, hvis I vil. Bare det vil vi gerne. Ja, okay. Men det får I så nu. Tak. Den måde jeg gør det på, det er, at du skal få et kort, som du selv ved, hvad er, oppe i toppen. Okay? Ja. Den måde jeg gør det på, det er, hvis jeg noterer for eksempel ret heldigt Spar S. Nu er Spar S nede i bunden. Det skal de andre selvfølgelig ikke vide. Nej. Så nu blander jeg lidt. Og så holder jeg stadig fast i det sidste kort her. Som der så Spar S. Og det er så oppe i toppen. Så tager jeg så det første kort. Sådan der. Blander noget mere. Så kommer det nederst i bunken. Det gør jeg så en gang mere. Blander lige så stille. Indtil det sidste kort er der. Og det vil sige, Spar S nu oppe i toppen. Må vi se? Må vi lige se? Ja, I må godt se. Spar S er oppe i toppen. Nej, godt. Søg med. Ja. Så vender jeg nogle kort om. Det er lige meget, hvor mange det er. Ja, det skal helst ikke være så mange, fordi de andre skal have en chance for at vende flere kort om. Så nu vender jeg sådan en 10 stykker om. Og så på den her måde. Vigtigt at vise dem. Og så skal du sige til dem, at de skal vende flere kort end det om. Det gør jeg nu bare lige. På den måde. Og det første kort med bagsiden opad, det ville så være det kort, som du har, som var øverst i starten. Det vil sige Spar S. Og så efter det, så kan du gøre lige hvad du vil. Bare for, du kan for eksempel, måske lidt kedeligt, men så man kan finde det på den måde, man vil. Ja, men bare man har styr over kortet. Selvfølgelig. Så når du har gjort det, så kan du gøre lige hvad du vil. Du kan for eksempel bare kigge igennem kortene og sige, nej. Fedt. Det er dit kort, ikke? Du kan gøre lige hvad du vil. Ja. Du skal huske lige at give den en lille tommel op, subscribe deroppe. Hej hej.